Bryster, som er deres første guldplade siden Dødens Triumf i 1972. Det er deres seneste CD, Black Angel, der nu giver guld. Anisette synger på engelsk, og det har hun ikke gjort siden de allerførste udgivelser her fra 1968. Men det er ikke det eneste, der er sket siden dengang. For Black Angel er delvist indspillet i Hollywood med prominente musikere, som tidligere har været i stand hos blandt andet The Rolling Stones. Det er jo en beslutning, at vi har lavet den her plade på engelsk, fordi at vi havde et behov, menneskeligt og musikalsk og så videre, for at komme ud og tale med andre mennesker, arbejde med andre mennesker, også i indspilningen, ikke, og selve processen, ikke, arbejde med nogen, som vi ikke kendte ud af ind, og som ikke kendte os ud af ind i forvejen, ikke? Og det har åbenbart givet bonus, for udover overstrømmende anmeldelser er Black Angel også nomineret til 5 danske Grammy'er. Musikken svar på en Oscar. Anisette blandt andet for årets danske sangerinde. Jeg blev simpelthen så glad, ikke, for alt det, der har stået i pressen, og alt det, jeg har fået at vide, og de knus, jeg har fået sidenhen. Ikke? Altså man savner altid en bekræftelse på det, man har lavet, ikke, når man er færdig. Ikke? Altså, man håber altid hver gang, at andre ører hører det på den måde, man har følt det. Ikke? Og jeg synes, at det har virkelig været så fedt den her gang. Jeg har virkelig været vildt glad for det. I starten af marts vil Savage Rose drage ud i det ganske land på turné.